Also Frage. Gott! Hat mir Krimis oder ne? Sollst du aus der Hilfe haben? Paulitz, komm Paulitz, fülle Ruhe, William, komm Paulitz, kick Paulitz. FC, Teller von Fährmann, FC. Hey, komm nur, Drang, wir haben Gang. Philipp, så må du ind på fjorden! Philipp!
Kom, David. Kom, David. Kom, David. Så kom, David. Kom, David. Kom, David. Sådan der. Godt, David. Kom, Peter. Lidt over til venstre. Kom, David. Nej, kom. Lidt længere over med venstre. Så tror du, kommer helt over i højre side der, Peter, ikke? Kom bare, William. Det er stærkt, Kalli. Baglæns. Okay, Jørne. Der vi har Jørne. Ind og få en mand, Christian. Ind i fem. Hoved på. Afslutning. Ja! Træk ud af, Connor. Træk ud af. Ah, kom igen, FC. Udmærket. Bare som ud af, Peter. Du har masser af tid. Du har masser af tid. Ja. Vinde. Kom ind i den, gutter. Kom igen. Hold farten. Løb med den selv, Christian. Kom, David.
Kom nu og følg op!
Tak, Hjalte. Jam, søg bolden. Er du spilbar? Du gemmer dig. Fremad, Benjamin. Kør fremad. William, løb! William, løb! Kom, prøv! Niklas, Christian, kom nu, bevægelse. Godt, Philip. Værsgo. Det er stærkt, Philip. Vende. Hvem skal han spille? Vi løber alle sammen væk, gutter. Hold farten! Kom, Niklas! Kom, Baldur! Træk ud af vildt, Grønner. Fortsæt! Kør! Du har ham der, femneren. Godt løb, Khalid. Værk, Joachim. Ja da. Fald, William. Kom, William. Hallo! Lauritz, kig op. Afsted, Markus. Afsted. Er du træt, Khalid? Kom, William. Kom nu. Vi skal spille den på, William. Khalid, du er midt. Vi er i gang igen. Det er Philip.
Kom Christian! Kom Christian, så må vi lige arbejde! Godt, Joachim! Godt, Jonas! David, du er højre midt! Kom, Baldur! Kom, Baldur! Ej, gutter! Godt, Jonas! Christian, kom nu op på plads! Kom, Khalid! Kom bare, kør med den selv! Kør med den selv! Kald på den, Vestergaard! Tag med, Vestergaard! Tag med! Tag med! Kom nu, gutter! Godt, Vester! Og så har vi lagt et tag på... Kom, Baldur! Kom, Baldur, hele vejen! Kom, Christian! Kom. Stærk, Vestergaard. Kom, vi vil have lidt, og Christian, de dækker hinanden. Kom nu, Christian, er du med? Godt løb, Christian, hvad spiller du? Håndbold. Over til FC. Det er din mand, Christian. Kom, det er din mand. Nej. Kom med, William. Ind for mål, ind for mål! Tag med! Kom på midten! Kom! Christian, du skal hjælpe! Tænk nu, hvordan du skal bidrage, Christian! Jeg står på den anden skole.
Du skal have to mand, så ham der har den, skal du løbe hen til. Og så smag hjem, Christian. Christian, tag venstre midt. Niklas, op på toppen. Kom igen, gutter! Op på toppen.
Hold det bredt herude, Christian. Hold det bredt. Kom bare, Niklas. Stærk, Markus. Forfølger du din mand, Christian? Bredt, bredt, Christian. Helt ud. Helt ud, Christian. Christian, kom nu med! Kom ned, jeg har sagt, at du skal gå bredt. Det er herude. Baldur, højre! Ja. Ja. Christian. Fille, David er der. Kom! Kom, Niklas! Kom, Niklas! Det er den. Kom nu. Godt arbejde, Christian. Kom. Så du kan få den. Kom. Jamen igen, Markus! Kom, bare løb, Niklas. Løb. Kom,
Ja, hjem igen. Kom Christian, bredt. Sådan der, jeg trækker bakken. Godt spillet, Mads. Kom, Christian, så kan jeg spille den indenom. Så er det Markus.